Hej, Jeppe her. I dag vil jeg vise jer, hvordan I laver jeres egen lort. Så, altså en falsk lort. Så, ja, lad os bare gå i gang. Jeg bruger mit webcam på computeren, så det er ikke helt så godt, men det virker det. Ja, der er hvad jeg har lavet nu. Det er lidt flydende. Det er det tynde af slagsen. Men jeg har også noget lidt tykkere. Det kan jeg lige finde lige om lidt. Så. Hvis I har en pind eller teske eller et eller andet, så kan I bruge den til at røre rundt med. Så. Godt, jeg finder lige det, vi skal bruge. Vi skal bruge noget ost. Ja. Det skriver jeg lige ned i beskrivelsen, for det kan man ikke helt læse her, men I er god til at læse. Jeg stænker til at læse om alt. Og så er der noget mild cremet et eller andet. Noget mild og cremet Philadelphia whips. I kan selvfølgelig også godt bare bruge mayonnaise. Ja. Så tager jeg først osten. Nu laver jeg ikke en særlig stor portion, så cirka sådan en halvanden spiseske. Og det samme er det her, eller 2 teskeer. Og så undrer jeg jer sikkert over, hvordan man får det til at blive brunt. Altså nu er skålen jo brun i forvejen dernede, ikke? Men der er en meget nemt forklaret. Paprika, som det bliver kaldt. Det gør det rødt. Der skal ikke særlig meget i. Sådan en halv til en hel teske. Derefter tager jeg det her pebermix, peberblanding. Så noget det. Cirka en kvart teske. Der skal ikke særlig meget i. Og så her koriander. En halv teske. Nej, en hel hedder det. Og sort peber. Cirka sådan lige en fingerspids. Og så drejer jeg det simpelthen bare rundt. Og rundt og rundt og rundt og drejer. Husk at få det her med på kanterne med. Nu prøver jeg at undgå at falde det brune, der var der i forvejen med. Derefter, hvis I ikke synes det er brunt nok, det synes jeg så ikke det, så kan I bare gøre sådan her. Godt, jeg havde ikke lige det, der skal bruges, så jeg bruger lige noget andet. Sojakulør. Der skal ikke særlig meget i. Faktisk ville det være nemmere bare at bruge den her anden til det.
Og det er det så måske ikke. Sådan. Meget lidt af det. Jeg lægger lige karkluden der. Og det her det er ikke noget med screenface eller sådan noget i, fordi det havde jeg jo selv. Det skulle måske have sagt i starten, ikke? Whatever. Så drejer jeg det simpelthen bare rundt. Og altså det skal helst være noget der er sort, som jeg bruger til at farve noget brunt. Og så her. Voila. Vent lidt. Jeg hader for det der sojakulør på fingrene. Det farver helt vildt. Så. Voila. Og jeg slår. Så det eneste I skal gøre nu er at tage et eller andet og lægge det på. For eksempel nogle fliser på gulvet. Helst ikke træblade eller plader. Det står ikke indenfor. Fliser eller noget der ikke kan suge det. Og så lægger I det bare sådan en form. Som en lort. Og så er det færdigt. Jeg foreslår, at jeg ikke spiser det, for det kan være rimelig stærkt. Og det vil virke bedst, hvis I har små brødre eller sådan noget. Altså små som i blæsmå. Eller som ikke kan finde ud af at gå på potten. Små. Voilà. Jeg foreslår, at man laver den der. Men den anden, den flyder lidt ud. Der skal bare på noget cola i. Det er faktisk det eneste, I skal putte i derefter, hvis I skal gøre det tyndere. Men der skal meget lidt cola i. Altså sådan en teske. Nej, spiske. Nej, teske. Jo, teske. Så det er det. Og det er sådan, man laver en falsk lort. Men har I katte? Hvis I har det, så vil det være godt at lægge sådan en der lige ved siden af kattebakken. Eller I kan tage den og tvære den op af kanten på toilettet. Og så lægge noget papir dernede i. Og sige, det er jeres lillebror, der har glemt at skulle ud. Ja. Men det kan min kæreste for eksempel også gøre. Hun kan også da bare få sådan en der mod sin lillebror. Jeg foreslår, at du gør. Men jeg står ikke indenfor, at I gør det på et trægulv. Eller nogle husbeskadigelser. Eller noget overhovedet. Jo, vi står indenfor, I laver det ikke. Det synes jeg. Og så videoen. Og husk at subscribe og synes godt om, hvis I synes godt om, ikke? Så, det var det. Jeg skal lige finde stop-knappen der.